Goddag og velkommen ind for i Unibet TV-studiet, hvor vi er stolte af at kunne præsentere FCK's cheftræner Ståle Solbakken dengang. Tak for at du kunne komme. Ståle, nu du er her. Ja. Jeg tænkte, vi skulle snakke lidt om den her. Ja. Det er jo også en trøje, der også betyder noget for dig. Ja, det er det. Den betyder rigtig meget for mig. Ja, den har betydet mig op igennem, og måske endda mere i ungdommen og barndommen. Så vi laver det lige om til en omgang af Liverpool Fan TV. Det her Unibet TV. Hvor mange år har Liverpool været favoritholdet? Det var dem siden Liverpool Newcastle i FA Cup finalen 1974 med to mål af Kevin Keegan. Sådan. Hvorfor er det lige Liverpool der har spillet sig frem til Champions League finalen mod dem der plejer at være der? Det tror jeg på grund af at de har den stil de har og da det kører godt for dem, så tror jeg da har de vist at de kan slå alle hold og det de har slået ud. Et hold som Manchester City, som har været helt overlegne i Premier League, så Liverpool er et hold, som er apropos Superliga, meget bedre til at gå fremad end at forsvare. Mm. De har tre matchvindertyper med Salah, Firmino og Mané. Og ellers er de et hardt arbejdende med hold, som kan ja, som i bedste klopstil på de bedste kvelder kan slå hvem som helst. Hvordan ser du chancerne mod Real Madrid? Jeg tror Liverpool må score nogle mål for at vinde kampen, men det kan de sagtens så. Real Madrid er favoritter. Jeg vil sige, at de er ganske store favoritter også. Selvom Real Madrid ikke har været gode i La Liga i år, så har de det med at steppe op i de store finalene og de store kampene. Og jeg tror, at Real Madrid kommer til at score et par mål på Liverpool, så Liverpool må gøre en maksimal offensiv kamp. Salah kan de ikke holde for fad. Jeg håber det. Hvor skal de forbedre sig for at indhente et hold som Manchester City? Det er det generelle forsvarsspillet, som har blivet bedre, men hvor det fortsatt er for mange strukturelle fejl, og måske også en spiller eller to, som ikke holder den aller højeste kvaliteten. Fortsatt mangler det måske en enda bedre balancespiller på midtbanen, som kan organisere og holde bedre, og som kan være og en som kan trå lidt grann på bremsepedalen nogle gange for at det ikke skal blive for meget tut og kør. Så keeperpladsen fortsatt muligheder for at forbedre, om det da bliver gjennom han som står, Karius som står nu, eller om det bliver med et indkøb, så det er plads til forbedringer, både strukturelt og personel. Har Ståle Solbakken en drøm om at blive chef for Liverpool? Ja, drøm kan du altid have, ja, men det kommer nok ikke til at ske. Er man også en lille smule realist? Ja, det kommer ikke til at ske, men det er jo en... da kan jo jeg være en af de mange millioner sofa-trænere, ja, for Liverpool og for Klopp. Ja. Er du frisk på at blive træner i, du siger, udlandet igen, fordi du har været her så mange år efterhånden, så man ser dig næsten som, ja, det er, som halvdansk. Men... Ja, det kan ske, men det er ikke noget, jeg går og tænker på til daglig. Ja. Jeg har haft et par ture ud. Men det er ikke kapitlet, der er lukket? Nej, han skal aldrig sige aldrig i fodbold. Men det er ikke noget, jeg går og tænker på i hverdag. Det var alt, hvad jeg havde, Ståle. Ja. Tusind tak for besøget. Husk, at du kan se mange flere klip på Unibet TV, på YouTube, på Sportsmagasinet, på Facebook. Tak fordi du kiggede med.